Blandt Højstrupparkens 480 etageboliger er der udvalgt to prøvelejligheder, der totalrenoveres og får ny rumfordeling. Erfaringerne fra denne proces danner grundlag for renoveringen af resten af lejlighederne i bebyggelsen. Boligerne er naturligvis blevet slidt i årene, der er gået siden opførselen i 1948-52. Og ikke mindst er der sket en forandring i kravene til boligens indretning. Da man opførte Højstrupparken, var udgangspunktet i boligbyggeriet ofte, at rummene skulle funktionsopdeles. Det vil sige, at køkken, spisestue osv. skulle være rum for sig. Rummene var meget små og så at sige presset ned i minimumstørrelse. I dag opererer man ofte med større sammenhængende og gennemlyste rumenheder. I Højstrupparken lægges flere rum sammen. Derved mister man måske et værelse. Til gengæld får man en større rumlig fornemmelse og lysindfald fra flere sider. Processen er omfattende. I den ene lejlighed flyttes køkkenet og kommer til at ligge i sammenhæng med spiseafdelingen og stuearealet. Badeværelserne lægges inde i lejligheden uden adgang til vinduer. En løsning, der er forsvarlig i nutidens byggeri. Arkitekt Søren Winther forklarer. Det vi eksempelvis gør i Højstrupparken, det er, at vi flytter badeværelserne, hvor de i dag ligger ude ved facaderne, ind midt i bygningskroppen, for derved at få blotlagt noget mere bygningsfacade til værelser og til opholdsareal. Hvorimod badeværelser ligger inde i bygningskroppen, fordi man i dag har bedre mulighed for at bortventilere fugt osv. Flere bærende vægge er blevet brudt ned for at åbne op til nye rum. Det kræver, at der bliver lagt stålbjælker op i stedet, og det var ikke uden udfordringer. Henrik Havgaard fra KB Byg forklarer. Her under sidste byggemøde, da vi gik rundt på pladsen, der opdagede vi, at der var nogle væg, der ikke blev understøttet ordentligt ved den konstruktion, der var lavet. Så der skal tegnes noget mere stål, inden der først var projekteret. Og det gør jo, at vi bliver lidt forsinket. I prøvelejlighederne måtte man lægge mere stål ind, end i den endelige renoveringsproces. Der, hvor man har fjernet vægge, står der nemlig vægge i lejlighederne ovenpå. Alle installationer er blevet skiftet og flyttet. En generel problematik her var, at tingene fyldte mere end beregnet. En problematik, der specielt er gældende for prøvelejlighederne. Her for eksempel, der har vi en faldstam, der tager toiletter og køkken og sådan noget fra de ovenliggende etager. Ja. Det vil altså komme ned her midt i værelset. Det er så ført på tværs af rummet her, ind i køkkenet og ned i kælderen. Og så går det samme vej tilbage ned i kælderen, på tværs ned i kælderen og bliver ført på den eksisterende faldstam. Sådan en føring vil man ikke have normalt, hvor man renoverer lejligheden hen over hinanden. Areal- eller pladsbehovene for installationer er kraftigt øget. Eksempelvis så har behovet for ventilationsrør fra opførelsestidspunktet til i dag er blevet øget, måske til det dobbelte eller lignende. Lejlighederne skal være tilgængelige for kørestolsbrugere, og det stiller krav til gulvene. Carsten Berg forklarer. Det var helt udelukket at kunne lave den opbygning, man havde tiltænkt. Med den opbygningshøjde, vi har i forhold til trappeopgangen. Så alternativt, hvis man skal ændre på højden her, så skal trappeopgangen også ændres. Det, der var tiltænkt her, var jo træstrøer, som gulvet skulle laves i. Men kvæg, der går så mange installationer i gulvet, så vil strøerne blive brudt ustandsligt. Og så har man ikke sammenhængende gulv. Så derfor ændrede vi det til en ny type granulat, som vi har lagt ud. Dels som trinlydsdæmpende, men også som bærelag for pladegulvet, hvorpå det flydende gulv så ligger ovenpå.
Det tror vi på, at det er løsningen fremadrettet, fordi der ikke er meget opbygningshøjde her. Lejlighederne står nu flotte og spritnye. Arkitekt Søren Winther siger. Noget af det, vi har haft et rigtig stort udbytte af i forbindelse med udstillingslejlighederne, det er at kunne vise beboerne i en til en, hvad der var udbyttet af at gennemføre en renovering. Fordi vi jo netop er sat til at komme med forslag til, hvordan man laver en reel fremtidssikring af Højesteparken. Og der er vi i ret vidt omfang udfordret på den måde, at vi viser beboere tegninger, visualiserer osv. Og det når vi et stykke vej med. Men derfra til at se den endelige lejlighed i fuld størrelse og med de materialekarakterer osv., der er et langt spring. Der har været meget stor interesse fra beboerne. Der har været adskillige 100 beboere forbi og kigge på lejlighederne og har haft generelt meget positive reaktioner på det. Men under alle omstændigheder, positive eller ikke positive, så har det været meget illustrativt for alle at kunne gå ind i den her lejlighed og se, okay, det var sådan, de mente, og det var den tanke, der lå bag